Programmet præsenteres af Odset. David, en 2-1 sejr over OB i dag. En kamp, der til tider lå og vippede lidt og måske kunne gå begge veje. Hvorfor blev det jer, der trak det længst så stort? I dag handler det om vilje. I dag handler det om at have viljen. Og, vi får jo kampen, som vi gerne vil i første halvleg, fordi vi scorer et mål og kommer på 1-0. Og så kan vi ligge og forsvare os lidt, og så gør vi det. Da de scorer, så er det jo ekstremt svært for os at vide, hvad der lige skal ske. Fordi at spillerne er allerede træt, og vi møder et godt hold. At vi kan formå og så skrue op for vores energi og for at skrue op for vores kvalitet faktisk også i den sidste halv eller anden halv, det er ekstremt imponerende. Det er selvfølgelig altid rart at vinde, men betød det ekstra meget at komme hurtigt tilbage på sejrsporet efter sidste weekends nederlag? Ja, det er jo altid godt at vinde, men altså det er, vi er ikke så optaget af, vi behøver ikke at have tabt eller vundet en kamp i ugen før for at gå ud og levere 100%. Så vi er et oprykkerhold, som vi kommer til at tabe og vinde og spille uafgjort sådan hele tiden, og det er vigtigt, at vi bare reagerer og gør det samme hver gang. Det gør vi i dag. Nu siger du selv, at I stadig oprykker og skal stadig fokusere på det osv., men jeg har altså trods alt ligget i mesterkassespillet i nogle tid efterhånden. Kan I blive ved med at dække ind under den der? Jamen altså, vi kommer. Om vi holder os ved at komme med i top 6, eller vi holder os ved at vinde på den sidste dag i en playoff-kamp, det er jeg egentlig lidt ligeglad med. Det er klart, det er sjovere at ligge den ende, vi ligger i nu, og der vil vi selvfølgelig blive liggende så lang tid, vi kan. Programmet blev præsenteret af Odset.